Vi skal kigge på løsninger for Schrödinger for hydrogenmolekylionen. Det er jo en eneelektronsystem, så løsningen er orbitaler, fordi et molekyl kalder vi det molekylorbitaler. Og som sagt, den ligning kan man rent faktisk løse eksakt, men det kan vi ikke generalisere til alle andre molekyler. Derfor lad os kigge på en måde, hvordan vi kan få molekylorbitaler for alle andre, helt generelt for alle mulige molekyler. Og igen, selvfølgelig, hvis vi snakker om orbitaler, snakker vi altid om ene elektronsystemer. Så hvis vi laver molekylorbitaler, så laver vi jo, hvis vi laver det eksakt, så er det for det tilsvarende ene elektronsystem. Det vil sige for eksempel en vandmolekyl, men bare med en elektron. Eller vi har lavet molekylorbital tilnærmelsen. At vi behandler elektroner sådan, at de ikke vekselvirker med hinanden. Så får vi også orbitaler. Men lad os bare først i første omgang kigge på, hvordan vi overhovedet kan vi få dem. Og det vi vil gøre, er at lave molekylorbitaler som en linear kombination af atomorbitaler. Og det er det ved det fine akronym LCAO. MO betyder, jeg skal godt nok læse lidt bagfra, vi laver molekylorbitaler, MO'er, som en linear kombination af atomorbitaler, atomic orbitals. Kort sagt, hvis vi har en molekylorbital, og nu skriver jeg med små igen for orbitaler, der er en bestemt molekylorbital, så laver vi det som en linear kombination af nogle atomorbitaler. Linear kombination med visse koefficienter. Det er jo rumlige funktioner her, så det er rumlige atomorbitaler, så det der er atomorbitaler, og det bliver vores molekylorbitaler. Og vi snakkede før ved atomer, snakker vi om, hvis vi vil repræsentere en atomorbital, eller løsning, så skal vi have en rummelig orbital, i princippet en uendelig stor sæt. Så hvis det skulle være eksakt, skal det være uendelig stor. Det har vi selvfølgelig aldrig. Vi starter med et eller andet sæt af atomorbitaler og siger, der er M atomorbitaler. Og så får vi selvfølgelig maksimalt, får vi også kun M molekylorbitaler ud af det. Hvordan vi får, og vi nogle gange, eller mange gange, hvis vi bliver lidt mere avanceret, så snakker vi ikke så meget, kalder vi dem her, de der atomorbitaler, dem kalder vi bare en basissæt. For i virkeligheden er det jo, at molekylorbitaler er løsninger til en differentialligning. Differentialligning for det ene elektronsystem af det tilsvarende molekyl. Og en differentialligning kan man løse på to måder. Enten man gætter løsning, godt sagt man kender den forvejen. Det er partikler i kassen, er det klassiske eksempel for. Partikler i kassen, den differentialligning kan man, hvis man har par gange set den, kan man se, at løsninger må være et eller andet med cosinus og sinus, eller med eksponentielle funktioner. Og så prøver man, det var rigtigt. Den anden måde er, man ekspanderer funktionen i en sæt af kendte funktioner. I en basissæt. Og det er det, hvad vi gør her. Godt. Hvordan vi finder de koefficienter, det skal jeg snakke med jer om i morgen. Så det ignorerer vi lige nu. Næsten. Jeg kommer tilbage til det. Lad os komme tilbage. Og det er det, hvad vi gør for alle molekyler. Vi har basissæt. De der funktioner, som vi bruger, ja, de ligner atomorbitaler. Vi bruger et eller andet S og P og D funktioner. Fordi de er jo mest tilpasset, og dem kender vi også videre. Men i princippet er det bare en basissæt. Der er nogle folk rent faktisk, som bruger noget helt andet. Der er nogle, som bruger spline-funktioner. Der. Og laver molekylorbitaler, bygger du det splines. Eller
hvad man nu kan. Og nogle bruger plane wave-funktioner, altså bare så eksponentielle funktioner. Særligt hvis man laver faststof, så bruger man bare sådan nogle eksponentielle funktioner til det, som kalder sig plane waves. Men vi bruger mest sådan noget som lineære atomorbitaler. Godt, lad os komme tilbage til hydrogenmolekylionen, H2+, og bruge det der og kigge på løsninger. Og hvad vi gør nu for at gøre det simpelt, vi bruger hvad man kalder en minimal basissæt. Minimal vil antyde, vi bruger det allermindst, hvad man kan bruge. Og hvad vil minimal basissæt være for et hydrogenmolekylion? Vi bruger en 1s atomorbital per atom. Vi bruger en 1s på det ene atom, en 1s på den anden atom. Det vil sige, en minimal basissæt er typisk de besatte atomorbitaler, som man har i alle de atomer. Det er det minimum. Godt, så lad os lige få en lille figur en gang til. At vi har notation A, B, herude var elektronen, så hedder vi RA, vi hedder RB, vi hedder stor R, og her var den der vinkel theta. Det er mit system. Så jeg har en minimal basissæt, jeg har en 1s her på atom A, eller kernen A, en 1s ved kerne B. Så min basissæt består af to funktioner, A, og det er bare 1s-funktioner, så de her har en nummeringskonstant, 0 i tredje, og hvis I husker forhåbentlig, hvor den omkring sådan 1s-funktion ser ud, den ser sådan ud. Og den der er lokaliseret ved den her, fordi variablen er afstand fra kernen A. Og den anden, som jeg vil kalde i resten af timen for psi B. I noterne har jeg skrevet meget mere udførligt HA1S og HB1S, men det bliver mig altså for langt. De skriver her på tavlen. Den er jo fuldstændig identisk med, bortset fra en lille detalje. Det B her, at der er nu en funktion, som sidder centreret der. Så der er en S-funktion, siddende på atom B. Og nu kan man selvfølgelig snakke om her, okay, vi ved, at vi har en elektron, som suser rundt om begge to kerner. Så lad os dog betragte eller tænke over to ekstreme situationer. Den ene er, vi har kun den ene kerne, så elektronen er egentlig kun i nærheden af kerne A. Så vil jeg beskrive med sådan en funktion. Den anden ekstrem er, at vi siger, at elektronen opholder sig bare i nærheden af kerne B. Så vil vi have den der. Og så kan vi snakke om, jo, men nu har vi jo et molekyl, vi har begge to, så vi har jo vel en blanding af de to situationer. Så kan man også komme derhen, men jeg synes, det er bare simplere at sige, vi udvikler de ukendte molekylorbitaler bare i en kante funktioner, ligesom at gøre alt i min differentialligning, hvis man ikke kan gætte sig til løsningen. Og den sande funktioner, som vi bruger, det er selvfølgelig atomorbitaler. Altså det er atomorbitaler, fordi dem kender vi. Og hvis vi laver det minimale basissæt, så får jeg vores molekylorbital. Psi, den skal jo være en linear kombination af de to, så jeg har psi A med en koefficient og psi B med en koefficient, CA og CB. Og så skulle jeg finde de koefficienter nu. Og i den generelle tilfælde for et generelt molekyl, som sagt, det vil jeg snakke med jer om i morgen eftermiddag, hvordan man gør det. Men her må vi gerne huske, at vi har hydrogenmolekylion. Og den har en bestemt egenskab. De orbitaler må jo gerne være egenfunktioner. De symmetrioperationer er til tilhørende punktgruppe. Det er jo uendelig H. Det vil sige, at de må gerne være egenfunktioner, for eksempel til inversionsoperation. Og hvis jeg nu tager hensyn til det, at jeg
vil gerne gøre, at de funktioner transformerer ligesom de repræsentationer af d uendelig h. D uendelig h. Det vil sige, at jeg kigger på symmetri, så er der rent faktisk kun 2 muligheder, hvordan de koefficienter kan være. Fordi hvis jeg udfører symmetrioperatoren, inversion, der, eller bare den spejlplan her, den horisontale spejlplan, og den funktion skal være en egen funktion til den, så har jeg kun 2 muligheder. Den ene mulighed, at CA er lige med CB, så vil det være en symmetrisk med hensyn til spejling. Den anden mulighed, at den er minus CB, så vil den være antisymmetrisk. Så på grund af symmetri her, som vi har i det molekyl, er mulighederne for, hvad koefficienterne kan være, er ekstremt indskrænket. Og det er på en måde en af de store anvendelser af al den her symmetri, som Stine har lært her sidste uge, fordi det gør vores problemer meget, meget simplere, fordi mange af de der koefficienter er begrænset på grund af det. Den anden er, de skal jo være normeret. Altså hvis det er sådan og sådan, så kan jeg rent faktisk skrive det med det samme, bare med et eller andet nummerings, med en koefficient, og så har jeg enten psi A plus eller minus psi B. Derfor kalder man det også plus minus. Så det der er argument herfor. Så den ene koefficient er bare den anden, så jeg skal bare for eksempel kunne skrive det her. CA, og det der CA-koefficient, den kalder jeg nu for n plus minus, fordi den sidste koefficient, den kan jeg jo finde ved nummering. De molekylorbitaler skal også være nummeret, og dermed kan jeg finde en koefficient, og derfor kalder man den nummeringskonstant til sidst. Fordi, hvad skal det være? Molekylorbitaler, de skal også være nummeret, det vil sige, nummering betyder, at psi plus minus, ja, nummeringsintegralet skal være lige med 1. Dette er jo sandsynlighedstætheden integreret over hele rummet. Det er jo en funktion for en elektron. Hvor stor er sandsynlighed for at finde en elektron i hele rummet? Det skal være 1. Det betyder så, hvis jeg har en 2-elektron-funktion, så skal det selvfølgelig være nummeringsintegral ikke med 1, men det skal altid være antal elektroner. Det er jo, hvor stor er sandsynlighed for at finde n elektroner i hele rummet. Det skal selvfølgelig være n. Der er n elektroner. Derfor skal det her være 1. Godt, hvis jeg nu gør det, så kan jeg jo regne ud, hvad den der nummeringskonstant er. Hvis jeg nu indsætter det her, så får jeg jo den funktion sat ind. Det skal være lige med 1, så 1 skal være lige med, som sagt, psi plus minus. Ja, så hvis jeg indsætter, så får jeg n plus minus i n, parentes, og hvad får jeg så? Så får jeg psi a, det er integral. Det er den led herind med den led derind, plus psi a, psi b, plus psi b, psi a, plus psi b med psi b. Jeg har sat den udtryk herind, der og der. Det er en sum af 2 led, så får jeg alt 4 integraler. De oprindelige atomorbitaler, de var nummeret. Og det vil sige, at det der er lige med 1, og det der er lige med 1. Og det her, det er jo det ene atomorbital gange en anden atomorbital integreret over hele rummet.
det kalder man et overlap-integral. Det er ikke et. Det er jo det. Det er jo et 1s-orbital siddende her, og et 1s-orbital siddende der. Og der overlapper de to integraler, to atomorbitaler. Den er ikke 0. De er ikke ortogonale, de sidder jo på to forskellige atomer, eller kerner. Men det er heller ikke et. De sidder jo ikke oven på hinanden. Så det er et overlap, og det, hvad det så præcis er, det skal vi ikke rigtig regne ud. Det kalder vi typisk S. S for overlap, meget nemt at huske. Og det har jeg også her. Det er jo det kompleks konjugeret, hvis I husker, hvis man bytter rækkefølgen om, så er det overlap-integral, snakker vi af før, så får man det kompleks konjugeret, men det overlap-integral er reelt. Så de to, det er også bare S. Så det vil sige, her står der rent faktisk n, altså den numerisk-konstant i n, gange 1 plus 1 giver 2. 1s plus 1s giver 2 gange s. Og det skal være 1. Og dermed kan jeg regne ud, at den der n plus minus er. Nu skal jeg lige passe på, jeg har lavet. I er heller ikke vågen. Der står plus minus deroppe. Nej, fordi så har jeg jo minus med minus, det giver mig plus. Så her er plus minus. Det vil sige, at den numerisk-konstant er så 1 over kvadratrodet af 2 plus minus 2 gange s. Godt sagt, den er ikke det samme for de to orbitaler, molekylorbitaler. For den ene er det plus 2 gange plus s, og for den anden er minus s. Godt. Nu har vi i hvert fald numeringskonstanten. Og dermed er udseende den funktion, jeg har fuldstændig fastlagt. Jeg har en pluskombination af de to 1s-orbitaler med den numeringskonstant, og jeg har en minuskombination. Men som sagt, det er altså en minimal basissæt. Og i princippet burde den her basissæt jo være uendelig stor, for at virkelig beskrive den eksakt. Men det er den jo bestemt ikke, hvis vi bruger en minimal basissæt. Så det er jo ikke, den kommer ikke være særlig tæt på den eksakte løsning. Så kvantitativt er det jo ikke en god løsning. Men kvalitativt beskriver den det, vi skal diskutere rigtigt nok. Men en ting, hvad det er, de funktioner, de er jo begge to kuglesymmetriske. Det er jo atomorbitaler. Og for et atom er det fint nok. Men her er det system, som jeg har, det har jo ikke noget kuglesymmetri mere. Den har jo cylindersymmetri. Og derfor er det altså ikke specielt godt. Vi ville jo helst have et eller andet, det ville være smart at have et eller andet funktion, som peger fra den ene atom hen til den anden. Så de kan give bedre hånd til hinanden. Også hvis den anden også gør det. Så hvad for type funktioner skulle man helst have med, for at beskrive det bedre? Altså S-funktioner, de er virkelig kuglesymmetriske. De peger i alle retninger lige god. Så vi skulle helst have et eller andet, som peger hen til den anden atom. P-orbitaler, rigtigt. Så hvis man vil få en bedre beskrivelse af det system, så skal man også bruge nogle p-orbitaler på de der atomer. Men det gør jeg ikke lige nu. Ja? Vil det ikke bare ændre det der e-orbital? Jo, altså en p-orbital den har også en eksponentiel del, men den har jo også et polynom foran. Ja. Det har for eksempel x og y og z, de p-orbitaler. Og så får jeg sådan noget. Og det giver dem meget bedre overlap mellem dem. Så virkelig, hvis man rigtig godt vil beskrive binding i hydrogen, så skal man altså nogle højere funktioner, højere baneimpulsmængde bare S-funktioner. Men det bliver mig for meget skrivearbejde, så lad os bare fortsætte med S-funktioner.